1994. John, hvem havde rollen gengående der? Var det Bruce Willis, der havde toprollen? Var det Harrison Ford eller Mel Gibson? Jeg synes, at Patrioterne spil, at det er Harrison Ford. Ja, det er lige præcis. Ja, men du har fuldstændig. Og Patriots Game er fuldstændig rigtigt. Ja. Alec Baldwin, en anden stor skuespiller og en af de der Baldwin-brødre. Han har også prøvet kræfter med rollen som Jack Ryan. Og det gjorde han i den allerførste film om agenten de rigtige, og der havde Sean Connery der i den grad taget fri fra James Bond, og var altså blevet russisk ubådskaptajn. Stillingen efter første runde, Birgit har 4 point, og John har 2. Om lidt så er der bonusspørgsmål, og det bliver altså om James Bond.